Velkommen her til Dit Frirums hjemmeside. Jeg hedder Louise Kannegaard, og jeg er rigtig glad for at kan byde dig velkommen her til denne her hjemmeside. Her i Dit Frirum, der arbejder vi meget med selvudvikling, og vi kan godt lide at gøre det til en leg, og vi kan godt lide at gøre det sjovt. Selvfølgelig har vi også respekten omkring det. Her vil vi gerne skabe et rum, hvor du kan føle dig rigtig godt tilpas, og hvor du kan mærke, at vi har nogle gode intentioner i forhold til at hjælpe dig videre på din vej. Derudover så vil vi gerne skabe et rum, hvor du kan mærke, at du kan smide de her former og roller og etiketter, som du er vant til at tage på dig, når du går ud i verdenen. Og når du så kommer herind, så skulle du gerne kunne mærke, at her der kan jeg bare være, uden at skal tage stilling til, hvad andre forventer af mig. Så her i Frirummet, der tænker vi meget på, at vi skal alle sammen være ligeværdige, fordi at her er ingen højtidelighed. Her skal vi bare have det sjovt og udvikle os. Så tak fordi du kigger ind på vores hjemmeside og klik dig lidt rundt omkring her på fanerne for oven og skriv eller ring gerne til os, hvis du har nogle spørgsmål. Og du kan også bestille en 20 minutters gratis snak med mig, inden du tager stilling til, om du føler, at det er også det her i Frirummet, der skal hjælpe dig videre. Så god fornøjelse med hjemmesiden.